Forza, det er bare en af mine yndlingsspil. Jeg synes Forza er rigtig sjovt. Især når man... Yes. Forza... Åh, det er bare så godt. Nogle gange. Jeg sværger. Nogle gange. Hvad er det her? Hvad fanden er det her? Jesus Christ. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er noget lort, det er, hvad det er. Jeg ved ikke, om det her det er den rette bil at fræse rundt med på det her terræn her. Men min Lotus Elise, jeg kan godt lide den. Den er dope. Jeg kan godt lide den. Ups. Lad os lige lave en håndbremsevending. Velkommen tilbage til Forza. Jeg er stadig ikke kommet i helt bedre humør siden sidst, hvor jeg overvejede at smide min Xbox ud af vinduet. Jeg er dog ikke i nærheden af at være lige så trigger. Hey, I'm kidding. Get out there and show me up all you like. Godt, at han lige kan minde mig om sidste video, hvor jeg driftede og brugte 4 timer af mit liv på at klare noget. Yes, det er godt, du lige kan minde mig om det, kommentator guy. Hvad står der her? 138 km i timen skal vi have for seasonal objective for at klare den her speed zone. Må jeg se en gang? Nemt. Jeg tror aldrig, sådan, jeg har brugt noget nemmere faktisk. Ah, okay, jeg har måske brugt nogle enkelte ting, der var nemmere. Jeg troede, jeg kunne holde den, men det var ikke et godt forsøg, det der. Jeg troede sgu lige... I ved, hvordan det er. Zero rewinds, eller i hvert fald zero to en rewinds, bruger jeg. Og det tæller som en lang rewind. Det skal I selvfølgelig være klar over. Det er en lang rewind. Det er jo ikke en... Det er jo ikke flere rewinds. Det er en lang rewind. Det er vanvittigt kørt, det der. Ja. Ja. Ej, okay, jeg mister godt nok meget fart nu. Ej, nej, er der mere? Hvor mange sving skal man have her? Ej, jeg mister alt for meget fart nu. Nu er den GG. Satans, mand. Jeg ramte svinget med 136. Eller jeg ramte stolpen der med 136. Man skal have 138. Jeg er faktisk ikke sikker på, om jeg kan gøre bedre. Jeg synes faktisk, det var virkelig godt kørt, det jeg havde gang i der. Jeg synes virkelig, det var godt kørt. Jeg synes sgu, jeg havde godt styr på det. Jeg synes, jeg kørte virkelig godt. Det skal være ærlig. Og jeg var også virkelig heldig. Der var sådan flere stederne, hvor jeg bare sådan fløj hen over sten, jeg skulle have ramt og været blokeret hele åndssvagt på. Jeg tror ærligt talt ikke, jeg kan gøre det bedre. Så skal jeg køre det hele hjem nu, og det kan jeg ikke. Det er slet ikke nok fart på til. Sygt nok. Okay, jeg kørte den faktisk okay op der. 132. Og lige ud over kanten her på bjerget. Ja da. Okay. 136 i første forsøg. Ja, jeg ved godt, jeg ikke ramt inden for målstregen, men det kunne jeg lige så godt have gjort. Som man siger. Det, hvis bare jeg havde kørt bedre, så havde jeg klaret den. Det er sådan en god undskyldning. Ja, hvorfor talte den der ikke? Hallo? Wow, det går virkelig også stejlt ned her. Det er virkelig svært at styre den her Lotus Elise. Den vil bare gerne knippe noget pedal, det vil den altså. Og man må bare gøre det bedste for at styre den. Men det er satme svært, når den er så hissig. Det her, det er ikke et godt sving for os, tror jeg. Åh, jeg redder den faktisk. Okay, så skal jeg bare virkelig have meget fart på her. Og det får jeg ikke. 130. Nej, det er ikke fordi, vi er langt fra. Vi er sgu ikke langt fra. Jeg kunne også vælge at tage en dirtbil eller et eller andet, men det gør jeg ikke. Jeg tager kampen op i min Lotus Elise. Den skal have muligheden. Okay. Første sving lidt langsomt, men vi tog den meget chill, afslappet. Vi skal bare lige have kørt godt fart ind her. Okay, jeg kommer lidt langt ud der, men den er sgu ikke disqualified. Så skal vi bare køre rigtig mange kilometer i timen ind her, hvis vi kan få fart på. Er det nok? Hvis vi kan få nok fart på her, så kan det sgu godt være, det er nok. 126, 128, 130, 133. Wow, det var tæt på det der. Shit, det var tæt på. Det var seriøst. Rock hard nips tæt på det der. 3 km i timen mere, står der det. Hvad er det? Er det 38, man skal ramme på seasonal objective? Det er selvfølgelig den, vi går efter. Skal jeg skifte bil? Skal vi skifte til Ferrari'en? Er det det, vi er ude? Eller en McLaren Senna måske? McLaren Senna. Hvorfor er det så mørkt på vandet på mit værelse? Og det er fordi, at solen den lyser ind. Det giver sådan lidt træls modlys. Så kan I ikke se mit smukke ansigt ordentligt. Så skal der bremses. Der skal bremses. Ja tak, der skal bremses, mine damer her. Og så skal du hurtigt op i fart igen. Den er god den her gang, tror jeg. Ej, okay, den er lidt langt ud, den der. Og så skal du ind på banen igen, tak. Og så skal der bremses. 100. Den er der den her gang. Hvis bare jeg ikke ødelægger det sving her, så er den der. Den er der.
139, easy. Nemmeste jeg har gjort det hele mit liv. Ja ja, hemmelig objective. Ja ja, Apex Predator er lige meget. Videre. Nemt. Det nemmeste jeg har gjort i hele verden, det var nok det der. Lotus Elise. Got this. Fuck den der personbil. Væk med den. Væk med den. Der er kun plads til vinderen her omkring. Hvad med dig? Okay, der ramte jeg ikke lige. Fair nok. Der er en sø. Der havde jeg også lidt planer om at kigge på alligevel. Så det worked out perfectly. Det var meningen, at jeg ville kigge lidt på søen alligevel. Worked out perfectly. Se, hvordan jeg rammer der influence board. Første forsøg. Jeg kan spotte det på kortet. Og jeg ved, jeg rammer det. Første forsøg, det ligger lige her over influence board. Hvor er du henne? Lige her. Jeg rammer det første forsøg. Influence board. Hvor fanden var det? Det var der. Og første forsøg. Første forsøg. Det tæller stadigvæk. Den er stadigvæk i liv. Nej, okay. Det var lidt fejl det der. hvad er det, jeg har fundet? Det er vores rival, vi skal køre mod. Vi skal slå vores rivals tid i et eller andet old school racerbil. Ej, jeg hader virkelig, at der er så mørkt derinde. Det er på grund af solen, den ligger modlys. Så kan I ikke se mit smukke ansigt. Og det ved jeg, I har lyst til. Jeg ved, at jeg har lyst til at kigge på det ansigt all day, all night. Prøv at tjekke det her. Hey, bebe. Hey, bebe. How you doing? Ej, det er også for meget af det gode. Lad os lige... Sådan der. Ej, det er også for meget af det gode. Det er for meget af det gode. Vi skal lige have de her juicy nanoleaf i baggrunden med. Åh, der er alt for mørkt herinde. Det er til at få slappe nips og lange nosser, ja. Måske skal jeg hække min green screen ind foran. Så bliver det bare grønt derinde. Okay, det kører. Nu bliver der bare mørkt og grønt. Okay, fantastisk. Det må jeg virkelig leve med. Vi skal lige slå vores rivals tid her, imens der er meget mørkt og grønt. Det håber jeg ikke. Ej, nej. Er det en driftbil, det her, eller hvad? Hold nu. Hvad er det for en spasserbil, vi har fået lov til at køre i her? Hvad fanden? Nå, det er noget med, at man må ikke køre galt i bilen. Du må ikke ramme nogen ting, så tæller din omgangstid, ikke? Det er sådan totalt serious racing. Hvis du rammer noget, så tæller din omgangstid, ikke? Så vi skal være totalt serious. Okay, skal vi se? Okay, vores måltid. I kan ikke se det, men der står oppe i hjørnet, vores måltid er 7 minutter. Hvis vi slår ham, det er den, der kørte før os, der kørte 7 minutter. Det ved jeg ikke, om det sådan er muligt ikke at gøre. Jeg tror, hvis jeg gik den her bane rundt, ville jeg kunne gøre det på 7 minutter. Eller hvad? Der er noget chikan. Ej, okay! Hvorfor sutter den bil her så meget? Hvorfor sutter den her bil så meget? Altså, har de smurt... et eller andet slippery... vaseline-creme ud over den her bils dæk eller sådan noget. Det kører helt helvede. Okay, kom så. Next lap. Ej, mit kamera, det ser helt smadret ud. Det beklager jeg virkelig. Det modlys der, og green screen, den gjorde det ikke bedre, kan jeg så sige. Nå, her kommer vores lap. Jeg slog ham. Men vi continuer lige. Nej, goddammit. Vi skal lige lave en ordentlig lap time. 0 to 1 rewind. Det holder vi stadigvæk fast i. Altså, jeg skal nærmest begynde at bremse, før jeg overhovedet kan se svinget. Det er for sindssygt med den her bil. Den er godt nok elendig. Lad os lave... men prøv lige... Den her bil her, det er den dårligste bil, jeg nogensinde har kørt i, tror jeg. Men mindre man skal drift, så kan det være, den er okay, faktisk. Jeg vil ikke ønske for min værste fjende at skulle køre på arbejde i den bil her, fordi det vil ikke være godt. Den sutter virkelig ekstremt kæmpe nosser i mui, den her. Ej, jeg får OCD, jeg kigger på mit kamera. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide, at jeg så faded væk. Den her bil til gengæld, den er der ingen, der kan lide. Selvom min mand i hans chicken suit hader den her bil her. Og han er ellers kønsneutral. Men jeg kan sige nu, selvom det her er en kønsneutral video, så er den her bil en killing. Det kan jeg sige allerede nu. Så skal der bremses lige 3 dage i forvejen. Den her bil her. Jeg er godt klar over, at der er efterår, der er glat. Der ligger blade på vejen. Men den her bil er jo en joke. Den her bil er et stort meme. Den her bil er et kæmpe meme. Prøv lige at se den. Sutte bil gange en milliard, mand. Bum. Lad os komme ind. Og få en udmærket tid. Er den bedre end vores sidste tid, hvor vi endda ikke kørte clean? Ej, det er den sgu ikke. Ej, den er lige et sekund langsommere. Tæller lappen så ikke, eller hvad? Altså, hvad er det her for noget bullshit? Jeg har på fornemmelsen, at jeg kommer til at fortryde det her, men jeg er på vej over i en drift zone. I'm not kidding. Det her kamera her.
what is going on with it. Sådan der, det var bedre. Nu er der lidt lys i det mindste. Hej, hej med jer alle sammen. Jeg ved godt, det her er nærmest mentalt selvmord. Hvis man så min sidste video, hvor triggered jeg var ved at være, jeg var parat til at smide min Xbox ud af vinduet efter det her drifting show, så ved man, det er mentalt selvmord for mig. Jeg vil ikke lyve for jer. Jeg er blevet lidt grebet af det drifting. Jeg er taget hen i en drifting zone. Jeg vil ikke lyve. Det her er en drifting zone. Jeg er taget derhen. Jeg ved godt, det er en slags mental selvmord. Jeg ved godt, jeg har bevist, at min psyke ikke kunne holde til drift zones. Men nu gør vi det alligevel. Vi gør det alligevel. Fordi jeg er blevet lidt grebet af det faktisk. Jeg er virkelig, virkelig dårlig til det, så det er lidt træls, at jeg er blevet grebet af netop drifting, fordi jeg er så elendig til det. Men jeg tror faktisk heller ikke, den her bil er den bedste at gøre det med. Men nå, okay, og så alligevel. Hold da ferie. That's one hissy car. Damn! Det er sgu da en okay start. Hvad skulle jeg have for at klare den? Hvad var det, jeg skulle have? Var det 55? 41 på første forsøg. Okay, en stjerne. Okay, slap af. Hvorfor så hissy? Lad os lige tage den igen og bevise, at vi er Drift Kings of the World. Ud på Margueritruten. Ja tak. I håndbremsen her. Bummelummelum. Oh, du kunne være, at jeg skulle tjekke kommentarerne på sidste video. Der bad jeg om folk, der skulle skrive, hvilken bil de driftede i. Det kunne være, at jeg bare blevet lidt klogere så. Fordi det her, det fatter jeg her der. Ej, det er faktisk en okay drift, der lige igennem første svinger. Ja. Måske lige sådan der. Det er noget med, at man skal trække håndbremsen hele tiden. Der er okay. Måske jeg skulle have brugt den her. Okay, jeg smadrer godt nok bare ting omkring. Måske jeg skulle have brugt den her Lotus Elise til at drift i min sidste video. Den er sindssygt til det. Altså, seriously. Man kan tænke. Den er lidt svært at styre godt nok, men den kan drift. Det kan den fandme. Det må man give den. Ej, det er godt nok ikke lige op omkring de der point, jeg skal have, men den kan drift. Altså, jeg skulle have brugt den her til drift nu, tror jeg. Jeg skal bare lige have lidt mere fart på det der, jeg går galt, tror jeg. Farten, den er ret vigtig, når man drifter. Hvis man sådan går i stå, altså, så er der bare zero points at komme efter. Men hvis man lige får lidt ordentlig fart på, så kan man altså drift igennem nærmest alle sving. Altså, det er ikke, fordi jeg kan, men jeg burde fandme google, hvordan folk de gør det. Og hvordan man bliver god til det. Så jeg ligesom fatter noget, i stedet for at jeg bare kører rundt med vafler 2 på nummerpladen. Og fatter natter. Så kører vi. Nu er den der. Ja. Ja. Ja, kom bare. Ja. Ja, kom bare. Nej, okay. Vi skulle ikke lige have været ude i den der stenmur der. Så havde den været der. Men det kan nås endnu. Fordi jeg er så dødsens farlig på de her driftjørner her. Se der, jeg skal have mere fart på. Der var lige en modkørende. Den ghostleder her, heldigvis. Ah, kom nu. Vi tager den længere til. Bum, håndbremsevending, og så er vi back in it med spænding. Spænding, håndbremsevending. Har du hils på Henning og Flemming? Det er to gutter, jeg mødes med i swingerklubben. Er til. De er rigtig flinke. Okay, så kører den. Så kører vi. Ja. 45.000 allerede. Det er nærmest som om, at det er for nemt for mig nu. Nej, så misser jeg målet. Ej, jeg tror faktisk, jeg ville have fået 3 stjerner. Ville jeg ikke det, men så rykker jeg kraftedme ud om målet, mand. Det er så stumt. Okay, 13.000 i første sving. Rykker vi lige hvad? Op til 26.000 her i andet sving. Så skal vi godt nok lige have noget til at ske her på den sidste strækning. Men I kender mig, jeg kan også sagtens lige få noget til at ske. Der var det håndbremsen igennem det her sving her. Jeg er ikke så god til at køre igennem mål. Okay, jeg er godt klar over flagene. Det er man ikke lige så god til at ramme, men altså, hvad skal man også bruge flag til? Jo, man skal bruge flag, når man har fødselsdag og sådan noget, men hvad skal man ellers bruge flag til? Jeg er modstander af flag. Okay, der tæller den simpelthen ikke. Altså, spil. Arbejde nu lige lidt med mig her. Arbejde lidt med mig. Work with me, game. Det bliver også nødt til at starte tiden, når jeg kører igennem mål. Eller over startstregen.
Ja, 15.000 point lige til starten på her. Det er bare lige en opvarmning. Ja, det er bare lige en opvarmning. Ja, det er bare lige opvarmning. Kommer ind i det lidt større sving her. Ja, det er 42.000 point, det er rigtigt. Du ser rigtigt, ja. Det er ikke, fordi du skal til Louis Nielsen. Den er god nok. Jeg fik 42 på 1000 point i det første sving. 50.000. Hvad var det, man skulle have for 3 stjerner? Fortæl mig det. 3 stjerner. Lige der. Bum. Hvad fanden? Hvad er det, det her spil ikke fatter? Det var clean, det der run. Jeg ved godt, jeg lige var ude på Margaritruten en enkelt gang, men det var en enkelt gang. En enkelt gang. Ellers så var det fandme clean, det run der. Det var røv clean. Altså, de kan ikke brugge sig. Det er som om Forza guderne, de har godt nok en eller anden ting, hvor de bare er ude efter mig. Det der run, det var så clean. Jeg kan ikke også se nogle af de her Forza-pickoder gør det bedre. Ej, okay. Sidste rewind. Og nu er den der. Og jeg kan faktisk mærke, at jeg er ved at være der, hvor... Allerede ved at være der, hvor jeg lige så smed min Xbox ud af vinduet igen. Okay. Woosa, Johnny. Woosa. Woosa. Tag det roligt. Tag det roligt. Det er bare et spil. Det er ikke noget, man skal blive triggered over. Slet ikke, når du er så god. God til det. Så er jeg god. Jeg mener, hvis lort. Okay, Johnny. Nu tager du det seriøst. Fra nu er jeg tager det seriøst. Ja. Ja. Det er nu, jeg tager det seriøst. Det er rigtigt. Det er rigtigt set. ...32.000 point. Det er rigtig spottet. 50.000 igen. Kan vi lige presse det sidste ud af... Ej, hvad fanden? Det her, det er et cancerspil. Den Xbox, den skal ud af vinduet igen nu. Skal vi til at have en Xbox Challenge? Jeg ved, om jeg skal navngive det Xbox Challenge'en. Der, hvor man bliver så frustreret i Forza, at man overvejer at smide Xbox'en ud af vinduet. Jeg kunne godt gøre det til en ting. Jeg gør det til en challenge-ting. Ej, vi kan faktisk godt sige det, for jeg har ret stor på den. Jeg har lidt lyst til at lave den der video, hvor jeg smider Xbox ned ad vinduet til at starte med. Altså, det har jeg faktisk lidt. Så jeg leder lidt efter en undskyldning for at få lov til at gøre det. Er vi ude i en Xbox Challenge med den her? Hvad hvis jeg tager den sidste gang her? Hvis jeg tager den sidste gang her nedefra, og så hvis ikke jeg klarer den, så ryger jeg Xboxen. Er det vi ude i? Lad os lige undersøge. Skal Xbox ned ad vinduet den her gang? Lad os se. Hvad skal man lige præcis have? Jeg er en mand, der holder, hvad jeg lover. I ved det. Og jeg leder lidt efter en god undskyldning til at smide den her Xbox ud. Fat nu noget. Jeg gider ikke at høre på dig. Cars are just better when they're sideways. Maybe you are just better when you shut the fuck up. 95.000 point. Jeg tror faktisk lige umiddelbart, at Xbox-challengen den er aflyst. Jeg tror det var 56.000, man skal have. Jeg ved ikke lige, hvor jeg fik det fra. Okay, Xbox-challengen den er lige aflyst indtil videre, fordi at det viser sig, at det var sådan rimelig gagag, det der lige skete der. Der er jo ingen, der kan få så mange point. Altså på noget tidspunkt. Det er jo fuldstændig... Den er sgu aflyst, Xbox-challengen. Desværre, boys. Vi skal finde noget andet at lave i Forza, inden jeg får en mental breakdown af det her igen. Det skal vi i hvert fald ikke prøve for 3 stjerner i, for det kan man ikke. Man kan ikke få 3 stjerner den her. Det er en af de her challenges, jeg har sat ind i spillet. Bare for at drille. Altså sådan. Bare for at drille. Altså, du kan ikke få 3 stjerner i den her. Det er fysisk umuligt. Så lad os lige hurtigt gå videre til noget andet. Vi kan for eksempel lige trykke på kortet her. Ej, prøv lige at se. Der er danger sign herovre. Det ser spændende ud. Det kan vi lige prøve i stedet for. Det er noget, som folk de fatter at være. Det skal vi da lige prøve. Ja, der er ramper alt muligt. Det er spændende. Lad os lige vente lidt med Xbox-challengen, fordi det var ikke sjovt nok, det er muligt. Det skal kunne lade sig gøre i det mindste. Der var en traktor, der åbenbart var sømmet fast med kæmpe søm og beton. Den flytter sig åbenbart ikke lige for lidt. Flyt dig nu, dealer mand. Okay. Det er simpelthen herude, vi skal have tilløbet. Hvor er rampen? Jeg har lidt svært ved at se rampen. Den er der. Okay. 100 meters, turn right. Er det så meningen, at jeg skal ramme herfra, eller hvad? Okay, det er det bestemt ikke. Okay, vi skal igennem de der betonnogen. Okay, got it. Flyt den her sten. Flyt den her række sten. Det er hvad, der rimer på en række sten. Rækket ben. Det er nok også det, jeg kommer til at opleve her, kunne jeg forestille mig. Min Forza-avatar kommer i hvert fald nok til at opleve rækket ben, kunne jeg forestille mig. Okay, vi skal lige ramme ind igennem de her betonnogen. Hvor er de henne? De er der. Okay, så jeg skal ramme ind igennem her, eller hvad? Det kan man jo ikke. Hvordan skal jeg, den præcision, man skal have for at komme igennem dem her, det er jo helt uhørt. What?
Udmærket første forsøg. Udmærket første forsøg. Jeg troede faktisk lige først, at det var sådan umuligt at nogensinde ramme igennem her. Men det gik faktisk okay. Jeg skal bare lige have lidt mere fart på sejlen der. Oh, kom nu lige i spil. Og kæld mig nu bare lige en lille smule. Okay. Jeg kan godt se, hvor det der ikke kender. Det gælder om at ramme hullet, boys. Jeg ved ikke, om jeg prøvede det før. Det er også en anden snak. Blomsterne og bierne, den kan vi lige tage en anden dag. Ja, ja. Okay, helt sikkert. Det gør, at vi lige skal have fat i værkstedet. Den kommer til at få lidt skrammer, den her bil. Ikke sådan det store, men en lille smule. Der var den sgu. 3 stjerner. Bum. Dab og nem haters. Tusind tak, fordi I har set den her video. Johnny Boy. Best in the game. Nemt. Vi gemmer lige Xbox-challengen lidt, boys. Tusind tak, fordi I har set den her video. Vi ses i den næste. Love you long time. Hey.